Halløj, og velkommen til. I dag der laver vi en challenge. Vi laver nemlig en heavy shotgun only challenge. Og den kan jeg faktisk meget godt lide. Lidt mindre i dag, men det er måske også fordi, at når man bare spiller med den, hvis man har misser et skud, eller hvis man rammer et skud, så skal man stadig lige vente lidt til man kan skyde igen. Og hvis man misser, så er man bare lidt fucked. Hvis man spiller på en ind i en box med en, der har en SMG, den er rigtig god sammen med en SMG. Der kan jeg virkelig godt lide den, for så kan man lige ramme et skud. Hvis man misser, så fuck det, så hopper man hovedet med SMG. Hvis man rammer, så er det endnu bedre at hoppe hovedet med SMG'en bagefter, fordi så er det ikke så meget liv. Men bare den, det er lidt, ja, altså bare shotguns generelt, sådan, uden SMG, det fungerer ikke så meget. Altså, og når selv jeg siger, at jeg gerne vil bruge en SMG, som jeg hater på SMG, siden jeg startede med at spille Fortnite, men det skal man bare nu. Så det var lidt svært, men ja, det gik også okay. Men vi spillede sammen med Cylon, og det var en lidt mærkelig dag. Altså, så var der nogle games, hvor der ikke var sådan rigtig nogle gamere, og så var der til sidst, hvor der rigtig mange, der sad third party. Altså, vi havde sådan en game, jeg døde til det sidste game, spoiler, men altså, der sad sådan nogen på et bjerg, og bare third party samtlige faktisk, og de blev ikke skudt på overhovedet, og så, altså, de blev ikke skudt tilbage til, og Cylon kunne ikke gøre så meget, for han havde en shotgun, og så sad de bare der og laser folk. Jeg blev også laser dem i en tidligere fight, fordi jeg bare sad samme sted hele tiden. Ja, sådan nogle typer, det, altså, hvorfor er det, man ikke bare targetede dem, det forstår jeg ikke, men ja, lad os komme i gang. Ikke test med hvad jeg ikke må bruge. Der er en. Han er her. Han racer. Nå, kom an. Okay, ja, yeah, fuck. Okay, han stopper det. Stopper racer. Ja. Han er low ham der. Ingen gang team det. Og de har gule, andre shotguns. Ja, det kom her, kom her. Oh, nej. Jeg gik sammen op. Fordi jeg er først prioriteten. Det ved spillet godt. Lige sige, hvis der kommer en. Ja. Jeg rammer ingenting. Eller 80. Han er 40. Jeg rammer alt. Bare han spiser pizza. Jeg er ikke match. Han er meget liv igen. Jeg er ikke match. Jeg har også nogen pulsen. Nå. Nice. Hold da op, han havde mange nats her. Han der? Nice. Yep, okay. Okay. Men det var hans mage, det var bare meget splittet. Yep. Jeg miste. Nej, jeg går heller ikke. Nå, nok. Han... Jeg tror ikke... Nej, han lige ved bare insta. Jeg tror ikke. Jeg rammer alt bare, Ole. Ja. Nej, jeg bliver skudt nogle andre bagfra. Jeg healer lige. Ja, okay. Da jeg kommer et hold med, bare lige. Jeg bruger sin spray her. Nå, det er IO-guards, der læser mig i ryggen. Ah, fedt. Jamen, det er lækkert, hvis jeg er heldig. Nej! Er der bare en? Han crack. 167. Spider-Man. Nice. Cracker. Nok. Nice. Jeg misser lige alle mine skud. Ja, det er fint. Det andet hold var, hvis det var fiskeskins, som sad i en busk og gemte sig, så... Hvad er sådan en shotgun? Ups. Jeg har virkelig lyst til at brænde ham ihjel. Hvor selvom det ikke er det, men... Man kunne også bare bokse ham ind, og så bare bruge armor og bruges. Ja, det kunne man. Og så bare bokse ham ud i zonen. Ja, kom nu, ja. Han gider. Ja, men ja. Nej, nu brænder han jo. Nå, hvor jeg har intet mit ild. Nå. Ej. Oh, okay. Ja, okay. Jeg vidste ikke, hvor så low. Nå, ja. Det er fint. What the fuck? Jeg tog mig en fuckkeeper. Ja. Hej. Hej, jeg går lige ind i bygningen. Yeah. Au. Jeg har ikke nogen mats. Der er heller ikke. Jeg kan der var en. Ja, det var mig, der havde våbne. Ja, du er heldig. Han dobbeltdingede mig lige med en pistol. Du havde lært at se det. Og jeg tog begge shotgunsene. Fucking hell. Det er toxic. Den samme person tog to shotguns. Det er klart. Det er toxic gjort, sådan det. Fuck. Hvorfor glider jeg ud af bilen? Fuck. Jeg kan ikke tage den. Jeg er mand, der bare en. Hold op.
Så er der med en til. En død. Nej, samme er han bare gerne igen. Fragget. Oh fuck, jeg kan skyde. Black. Han må stå på afstand og skyde. Ja, det er sådan stok eller noget. Ah. Han havde ikke nogen shotgun-skud. Ah. Jeg må lægge nogen på mit liv. Han fik ikke mine ting. Jeg har mange ting. Jeg er hit. Ja. Hvorfor kan jeg brænde den? Må jeg skud der? Nej! Er nok! Han er også nok! Han er oppe der, ja. Og jeg er kæd. Hvis du finisher med, så går nok noget i sådan. Jamen, vi er på vej væk begge to, bare roligt. Under. What? Du er nogle andre! What? Ja, det er en kont. Det er 60. Yes. What? Nej, altså. Okay. Jeg har også lært snart. Den er ikke sige, det går ud. Altså. Sådan, damage. Sejleren, Jeg ved altså, jeg vil ikke. Det går ikke godt. Altså, det er dårligt. Jeg ved godt, det er mig, der er død to gange, men altså. Det er nok, fordi jeg ikke har fundet arme, at du er død. Det kan jeg ikke også godt være. Jeg vil ikke. Jeg kan ikke bygge herop. Jamen, altså, jeg vil ikke. Altså, hvad er det her game? Nej. Altså. Yeah. Det er to andre, det der. Jeg kan ikke finde ud af at ramme, altså. Hvordan skal man vinde, når man ikke rammer? Hvorfor hvis jeg kunne huske at slå aim assist på næste game, måske? Yeah. Det simpelthen går bedre, når du skyder. Nå, okay. Nej, nice. Ja, men edit, det er med dig. Ja. Yeah. Drik om solen. Nej. Altså. Åh, jeg er skavn slet, jeg spiller. Ej, du er ikke de kønneste game, jeg nogensinde set. Det vil jeg indrømme, men ellers altså. Det var også skuff, det var også det fuck game, altså. Ja. Oh. Nok. Åh, oh, okay. Yep. Kommer holdt bag os, men det er AIS. Ah. Nogle gange er man faktisk lidt glad for, at AIS der lige dukker op. Ja. Jeg fik et kill, let's go. Ui. Jeg ramte bedre, alle mine skud, mand. Bedre aimer. Yes. Yep. Ja. Oh, det er jeg ikke havde. Jeg er fuck. Yes. Nice. Jeg blev lidt fanget i en Jens box. Og mit aim, det er stadig ikke sejlet. Sejlet, lol. Lol. Yeah. Jeg har ikke vundet shotgun lige nu. Nope. Eller ikke mig. Altså, hvorfor fuck er der ikke? Der er ikke nogen heroppe. Det tror jeg ikke. Det kunne de ikke finde på. Det må være puskespil og så. Vi er ude i. Ej, nu er vi ikke finde en shotgun lige om lidt. Lige om lidt. Vaulten måske. Jeg ved ikke, om de kan være i de jo. T-shirt. Hvad er det? Nej, det er fedt. Ja. Jamen, så må vi jo løbe videre. Det er fedt, det her. Jeg håber, at vi siger, at du så bare tager vedvigning med sådan noget. Jeg har masser af pizza. Ja. Hvad er det her? Jeg har også smækket som splash i sig det hele. Hvad er det her? Det er challenge sådan noget. Det kan ikke gøre noget ved den her fald. Sikkert tænke en anden challenge, der kommer. Ja, nok jo tænke. Der skulle gøre en Spider-Man hernede. Hvad med det hus derovre, måske? Jeg tror, der er arbejdet du der. Vi er i hvert fald bygget dernede. Ja, yeah, det... ja. Yeah. Men det kan være, der var 20 shotguns herinde, så de kan tage... Yep. med, man ved jo aldrig. Nej, helt vildt. Sagde du, at der var 20... Ja, havde været 20 shotguns herinde. Åh, oh, crack en. Crack en her. Ram, 133. Finisher den her. En på mig. Det hele. Der kommer også nogle nede fra.
Han brænder af. Han sidder derinde. Er væk. Om det er en anden. Sidder med. Åh, der var langt ned. Jeg er død. Han er brændt med SMG. What, det tog fuld. Det er ikke engang simpelthen ikke. Nej. Finisher mig nu. Yeah. Kunt. Han har altid ingen, som vi går. Ja. Det er lidt. What the fuck? Han fik alt. Yep. Han var også bare igennem med SMG. Ja, yeah, jeg tror, han har 0 penge om det. Han tog alt first try. Se, hvor nemt det er at finde. Ja, jeg vil rigtig gerne hjælpe, men det kan jeg ikke lige nu. Han kan ikke finde mig. Okay, så. Det er også en tror jeg er der. Jeg er okay. Ja, okay. Ja, det kan man ikke altid regne med mere, men... Nej, han har set den. Kan du prøve at komme over mod mig? Jeg sidder ikke med shotgun, ja, men der kan være ikke hjælp. Jeg har ikke nogen mats nu. Jeg prøver at spørge, om man over på dig. Han har en shotgun med, hvis jeg dræber ham. Oh my god, altså... Sneak attack. Altså, dum. Jeg er en med ham lige i hovedet, og den rammer mig ikke. Et gut. Ja, det er... Han har splashes. Han spæk. Ram hvid. Man kan pick axe ham, hvis der. Okay, vi går op og sådan. Super. jeg skulle til at dø sammen der. Ham, det er fair nok. Yep. Er det ikke nye animations, der er kommet på Spider-Man egentlig? Det var, det var sådan en godt sådan med... Lave sådan en... Som om han er ved at falde langt det her. Nej, ikke det. Sådan med... Nå... Ja, jeg ved ikke, man kan altså sådan hånden op, og så lave sådan en... Ja, sådan, altså sådan, min karakter, han prøver lige mod mig selv. Ja, fald, præcis, så ligesom, ligesom man laver sådan en, så kan tage et selfie eller et eller andet. Ja, præcis, den lyder. Ja. Hvorfor det er bål tændt? Det er, fordi der har været tornado, og så nej, jeg ved ikke, der står egentlig sådan en... Det er nok derfor, det er tændt. Der er stadig inde i hans boks. Optimistisk måske, men ved du hvad, det er... Yep. Det virker. Yep. Jeg bliver skudt bagfra. Jamen det er dem. Pissige det herinde. Oh fuck. Ah, jeg kunne ikke bygge der! Åh. Oh. Den så jeg godt, den der, hva? Ja, det er auto pick up. Det er så fedt, når... Jamen, de skal også bare ind med her. Og det er fordi de andre... Ja, du. Ja, det er på siden nu. Yep. Fordi der er et andet hold, der står og skyder, men så når de... Oh my god. Så de ikke ind... folk vil sidde på afstand inde på 7 Life, hvis de skal sidde på sig et fucking liv. Men det er ligesom om, at sådan der heavy shotgun, den er sgu lidt bedre, når man lige har en SMG som secondary våben. Yep. Og når man bliver fanget ind i en boks med en, så... Ja. Og de har en SMG, så er man bare fucked. Aimer, nu aimer jeg ham lige i hovedet. Det rammer ikke. Emma om lige hovedet, det rammer ikke. Det er ikke et shotgun. Jeg ved jeg godt, men nu er det, jeg var altid med at kunne jøgne, de kælder brænder. Det... Når det er AI, så tror jeg sgu ikke... Jeg tror, det er sgu lidt ligegyldigt, hvad man lige bruger. Hvad snyder jeg det? Jeg synes, det er et dårligt spil. Fordi er andre, når de ikke er det, så, ja, så er det bare ligesom en normal striker, jo. Men når jeg er det, så er skuddet bare til munden. Der kan man købe ham. Wow. Jeg skulle lige se. til du nærmere 4.000 guld. Hvorfor? For det kan du give ham. Man kan give ham 4.000 guld. Åh. Oh. Som en donation. Nok en. Nice. Ja, her. Ja. Åh, ja. 80 bomb. Tak. Stop. Ja. Der kommer flere, eller hvad? Ja. Ja, jeg er oppe i bussen. Ja, det er en AI, så. Ja. Ja. Nej, jo. Jo, det er det. 69! Nice. Nu kommer der flere. Jeg tror, det er ikke... Ja, det er ikke AI's. Crack. Så. Ja, lige på mig. Så har han blivet laseren og anden. Hold det op.
Yep, det lød ja, det var det også. Den loot nummer, der var. Hvad fanden sker der? Hvorfor er der så mange, der skyder lige pludselig? Third party og fourth party altså, og fifth party. What? Der kommer folk med hjem. Ja, og der er så sådan her skyder. Er nu værd? Sådan er skyder. Sådan er. Men det er ligesom om, at vi kan ikke bare kæmpe mod en. Der skal være helt hold mere. Jeg har 3 splashes. Vi skal zone. Nej, fuck, jeg skal ikke sige. Jamen, jeg ved det, det gør jeg bare sådan her. Han kommer ind lige med, så her. Det er lidt mere spændende, der. Ah, okay, super. Jeg fortsætter. Åh, oh, vent, den er taget over en blå. Der er en lige sådan af. Åh, oh, det er han fik. Ja. Det er dit game, du rammer. Men det er også lige, nu kommer der et hold mere jo. Hvorfor er det... Ej, det her det er frustrerende. Lad nu være. Bag os. I min box. Hvor der er jeg skyder efter? What? Jeg skal ud af. Ja, jeg skyder efter dig i stedet for. Hvorfor kommer der et nyt hold hele tiden? Ej, det er ace det her. Fucking hell, altså hvad er det her gang? Jeg ved det ikke, det, altså det, jeg har aldrig oplevet så mange third party shit game før. Ej, nu stopper I. Jamen, jeg for... I sidder over på en bjerg. Du sidder i wood, mate. Altså, har du andre at skyde efter? Altså, det... Ser du det der? Ja, der er ikke noget skyde på dem. Det er fandme for sørgeligt. Nu stopper I. Det er sådan, der kommer til at vinde, fordi de ikke er med i fights. De sidder bare derovre. Third party. De er ikke med i nogen fights. De har bare siddet derovre hele tiden. Og de får zonen. Yep. Eller hvad? Ja, kom. Ja. Nej, fint nok. Jeg burde nok ikke connect her over en. Jo, lidt. Åh, oh, godt connect. Nice. Oh, hey, stop med at bygge op af. Det var ikke så smart. Den ene nok. Ja, jeg håber, det var ham fisken. Det kan godt være meget negativt, det her game. Det er forståeligt. Jeg er sådan set ligeglad med, om jeg vinder det game. Ham fisken der, han skal bare ikke vinde. Ej, for min skyld må jeg gerne vinde, fordi så kan vi sige, så vi spiller nok med Heavy Shotgun for i dag. de er sådan noget bedre, men lige har en SMG, det må jeg sige. Bedre master og master. Det er jo heldigt. Sådan. Sådan. Er det fisken, der er tilbage? Nej, jeg har ikke holdt mig om der. Jeg tror, fisken er død. Ej, ja, gud. Okay. Oh. Virkelig ikke. Jo. Nej. Jo. Og man er healing. Nej. Hold nu op. Let's go! Yeah. Der redde du lige min dag. Jeg magter ikke kun Heavy Shotgun mere. Det kan jeg godt mærke. Øj, en lort challenge. Ej, det var bedre end Claus. Ja, det var den. Men... Fordi man kom lidt hurtigt i gang. Det var mere frønt for i sådan en dag, end det var challenge. Ej, det var meget first party i dag. Det er helt vildt. Hold op. Det er... Sådan.